Nå, hvad synes I så? Det lyder sgu meget fint. Jeg synes bare, det er mærkeligt, at vi ikke kan se dem. Det er også mega mærkeligt, men det er sgu også meget sjovt. Jeg håber, at de overrasker, at de alligevel kommer og fester med os i aften. Ja, det kunne være så fedt. Ja, prøv lige at se, hvor meget. Jeg har fandme stået en hel time og gjort mig i stand, mand. For ingenting. Sheila, hun er så skuffet, og hun ikke får lov til at se fyrene. Jeg elsker det. Jeg synes, det er så sjovt. Selvfølgelig er jeg også skuffet, men jeg synes bare, det er sjovt, at Sheila, hun er skuffet. For jeg føler virkelig, at Sheila, hun virkelig sådan, har kæmpet for som virkelig at gøre så flot her til aften. Skål for Kenneth og Christoffer. Ja. Skål for Kenneth. 2 flotte fyre. Ja. De lyder flotte. Godnat, Anna. Jeg sagde dog, at jeg kommer op. Anna er gået i seng, så det kunne ikke være bedre. My lips like sugar, my lips like sugar. This candy got you fun, this candy got you fun. Jeg ved ikke rigtigt, om Sandra har forstået det der med, at hun ikke skal bryde ind nogle gange, når der er, man ikke kan huske en sang, så gør det meget sværere, når hun sidder og synger alle mulige andre sange. Jeg kender den der. Go shorty, it's your birthday. We're gonna party like it's your birthday. We're gonna... Sandra, hun fatter bare brik. Hun fortsætter bare med at synge. It's me and you, it's just me and you. Hold nu kæft, Sandra. You can stand under my umbrella. Fra en skala fra 1 til 10, så det er 10 irriterende, at hun ikke bare lige kan tie stille, mens vi andre på at synge en sang. Ved du hvad? Står du ikke, så brænder jeg. Michelle? Ja? SP eller K? Jeg tør ikke sige S. Jo, S. Hvem dreng tænder du mest på her? Der er ikke nogen, der har gjort mig våd i trussen. Nej, hvis du skal vælge, hvis du står 4 drenge, og det er de eneste 2, der er, de eneste 4, der er i hele verden, så skal du vælge en jo. Så vil jeg næsten hellere være sammen med en pige, helt ærligt. Fedt nok. Hvem er pigerne så? Okay, hvem er pigerne så? Hvis du er så led, som du er. Mig? Er det rigtigt? Er det mormor? Det er min mor herovre. Er det mor? Pas på med, hvad du siger. Det der, det er bullshit, jo. Er du biseksuel? Jeg har været biseksuel. Helt sikkert. Det kunne jeg godt bruge noget af. Hvis der ikke er nogen af fyrene, der gider, kan vi så godt finde ud af noget. Rødt kort. Helt sikkert. Der er 4 fyre herinde, at du ikke engang kan vælge mellem en, der er sådan mere end den anden. Hvis du bare skulle vælge, at du siger, at der er ingen, og puh, at de skal i skraldespanden. Alle 4.